Måske det egentlig er rart nok, faktisk. Det er onsdag og tid til endnu en omgang kundernes Spotlight. Og I så lige, hvad vi testede, så lad os lige se videre på det. Der var en af jer, der bad mig teste den her EMS-massage til håndledet. Og jeg har aldrig prøvet sådan en her før. Bum, sidder den fast. Jeg har mine hænder fri til at kan bruge både min telefon, sidde ved min arbejdscomputer eller lave havearbejde, eller hvad end jeg gør. Der er en lille skærm her, der kan tages af og lades op. Og så kan den altså sættes på med magneter. Den kan bruges til restitution af dine muskel- eller ledsmerter. Så lad os lige få sat gang i maskineriet her. Det er et... man skal lige vende sig til det. Måske det egentlig er rart nok. Man skal bare lige vende sig til, at det niver. EMS, det står for elektrisk muskelstimulation. Wow, det er et svært ord. Elektrisk muskelstimulation. Den fører elektriske impulser ind igennem dine lede, og der hvor du måske har smerter. Det vil sige, at du kan sætte varme på, og du kan skrue op for impulserne. Herinde kan jeg altså se elektroderne, der sidder, og det er dem, der giver dig impulser ind i hånden. Jeg havde nok forventet, at det var en lidt mere hyggelig massage. Men det her, det føles lidt som om, der er nogen, der sætter strøm til mit håndled. På en god måde, på en okay måde. Hvis man starter stille, det gjorde jeg ikke. Så jeg vil helt klart anbefale dig at starte på den laveste styrke, og så selv finde ud af, hvad du synes, der er behageligt. Så nu den her EMS håndledsmassage testet. Er der andet, du ikke tør købe ind på shoppen, før jeg har testet det? Så skriv det ned i kommentarfeltet. Og ellers, så ses vi næste gang til kundernes Spotlight.